S-Team har fået til opgave at producere en film om TDC Services strategi og stafetter. De har fået 1 dag fra kl. 9 til kl. 18.30. S-Team skal selv stå for idé og handling, manuskript, scenografi, location, og de skal selv spille rollerne i filmen. For at sikre den tekniske kvalitet, er der professionelle folk bag kameraet. For at gøre filmen uhøjtidelig, besluttes det, at genren skal være sitcom, som står for Situation Comedy. For at distancere filmen fra hverdagen, foregår handlingen i et fiktivt firma. Firmaets nye administrerende direktør hedder dog Finn Skolnick, som derved spiller sig selv. Alle andre personer i filmen er fiktive. Det bliver ikke ved med at gå. Nyt job, strategier, omkostningseffektivitet, kundeorientering. Jeg ved sgu ikke rigtigt, og det er nu også mig. Stafetter og kulturprocesser. Just do it. Hvorfor ikke? Jeg gider sgu ikke det der. Jeg gør det simpelthen, jeg kører hjem og dropper det job der. Det er simpelthen ikke mig. Det er mig. Jeg vil bare høre, om du er ved at være der? Være der? Ja, jeg er snart ved at være hjemme igen, du. Hvad mener du? Jamen, altså, jeg har siddet og tænkt lidt over det der, du. Det er altså simpelthen ikke til at komme igennem med. Jamen, hvad ligner det? Det er første dag. Du må jo tro på det i det mindste. Nu vender du om og kører derhen. Ej, mener du det? Ja, det mener jeg. Ved du hvad? Du må tro på det. Nu må du lige. Så giver jeg det sgu en chance. Okay. Okay, vi ses i aften. Ja, ha' en god dag. Ja, ja. Hej. Bliver det spændende, vi får ny direktør i dag. Kommer aldrig til at gå. Jo da. Hvordan vil du få det til at virke? Jeg prøver, at vi har plan A, B, C, vi bare skal fortælle om. Jeg tror, han vil lave det hele om. Det siger rygterne. Prøv lige at høre her, hvordan vil du præsentere det? Var det ikke bare noget, vi fandt på? Han lugter altså rent. Det er mig, der sveder. Kom nu lige. Altså, vi har styr på det her. Vi har lavet hele planen og så videre. Men er det funderet på analyser? Helt ærligt? Ja, det er det så. Det er i dag et vejr. Så er direktøren kommet. Jubi! Så er vi klar. Så. Velkommen til, direktør. Velkommen til. Goddag, fru Knudsen. Goddag. Skal jeg tage tasken? Ja, tak. Velkommen til. Fint. Tak. Kom indenfor. Tak. Til vores fantastiske firma. Vi har jo sådan nogle fantastiske værdier. Ja, det har jeg hørt altså, noget vi har om. jo sense of urgency. Vi har jo alting effektivt, der er jo omkostningseffektive. Og jamen, vi gør det jo bare. Just do it. Jeg glæder mig meget til at komme her i dag til morgen og høre om vores nye strategier i selskabet. Så kan vi ikke starte fra den side af? Rita, kan du ikke tage et beslutningsreferat kort og præcist? Jeg tager nogle ypperlige noter, det gør jeg. Det er jo sådan, at vi har en servicestrategi, der beror på 3 ben. Og hvordan er det nu, den første er? Jo. Den første af benene, det er ambitiøse kunder. Ambitiøse kunder? Ja. Og det næste, det er just in market. Nej, det er der, du blander det. Du skal lige gøre det rigtigt. Just in... Goddag. Gud fri mig vel, vores største kunde. Goddag. Hvad er det for en hovedbeklædning? Jamen, jeg har været ude i det virkelige liv. Jeg ved ikke, om I nogensinde har været det. Men hvad bringer dig hid her? Jamen, jeg vil gerne beklage. Over hvad? Ja, over at I ikke har leveret det her kombiprodukt til mig, som skulle være fat for et halvt år siden. det kan ikke passe. Det må være. Lad mig få en forklaring. Jeg vil godt have en forklaring. Jamen, kombiproduktet. Jamen, det går på tværs af alle de systemer, vi har. Jeg gider ikke høre på det der. Hvor er det henne, det kombiprodukt? Jamen, Rita... Hvad er det færdige produkt? Det er vores prototype af det færdige produkt. Hvordan skal det bruges?
Jamen, det skal bruges, som du næsten står med det der. Lige præcis. Og så skal man vente rundt, og så... Det duer jo ikke. Det duer ikke noget. Det vil jeg ikke have. Jamen, det kan du godt pakke sammen. Som sagt, det er jo kun en prototype. Tak for nu. Jeg finder en anden leverandør. Har I ikke noget, vi skal snakke lidt her? Altså, vi har simpelthen gjort det så Der er også gået en halv... Stop, hvad foregår der? Vi skifter møblerne for at være omkostningseffektive. Omkostningseffektive? Kom nu, vi sidder jo her. Ja. Er det måden, vi er omkostningseffektive på? Ja, og vi sidder jo lige så godt på de her stole, som vi gjorde på de andre. Så er der medarbejderkaffe. Du har ikke tid til mere nu. Du skal mødes med medarbejderne. Så er den vel også tynd for at spare omkostninger? Sandsynligvis. Det gik sgu da meget godt, det her. Det bliver ikke ved med at gå. Jeg har glædet mig meget til at snakke lidt om stafetterne med vores medarbejdere her i firmaet. Jeg ved ikke, om vi skal starte med den, der hedder Just Do It. Nu er vi jo ikke så gode til engelsk, men jeg kan da godt forsøge... Rita, kan vi ikke lige kalde på rengøring? Med det samme, ja. Det klarer jeg. Jeg har lige en klud ved hånden, så det klarer jeg. Jamen, det er da Just Do It. Og så er det billigt. Fuldstændig rigtigt. Så har vi den stafet, der handler om at være ambitiøs. Kan du ikke sådan prøve at forklare mig lidt nærmere, hvad er det egentlig? Jeg er jo selv ret ambitiøs. Jamen, hvordan? Hvad gør du for at være ambitiøs? Sætter I nogle mål? Jamen, altså, på indkøbsområdet. Sidste år, der satte vi et mål på 1 milliard. Det var da meget ambitiøst. Ja, vi nåede det allerede i maj måned. Okay, og hvad gjorde I så? Så satte vi det op til 1,5. Det kalder jeg bare ambitiøst. Og så har vi jo vores kunder. Det er at sørge for at holde dem i centrum. Og en af stafetterne, det er jo altså sense of urgency. Hvad gør I i den anledning? Nu er der jo det med engelsk nede i afdelingen. Øjeblik. Hallo, det er Lars. Dagpalle. Hvad siger du? Skal I allerede lancere i morgen? Det var der om 14 dage. Vi kommer over lige om et øjeblik. Jeg sidder lige i et møde. Det får vi afbrudt, så kommer vi. Hej. Det var en af vores store kunder, som skal lancere noget før tid, så vi bliver nødt til at afbryde, så vi kan komme ud og hjælpe ham. Jeg synes, det lyder som sense of urgency. Jeg tror, vi stopper mødet her. Hvor er det da bedårende, som de lever op til stafetterne, så stykke find. Ja, men det er to af de allerbedste. Nu har vi siddet her i 10 timer, og jeg synes sgu ikke, I er kommet nogen vegne. Og hvordan skal vi løse det problem, som han kommer her med? Jeg har en idé! Ja? Ja, prøv at se her. Det her, det hænger jo sammen her. Ja, og ind det er klart. Ja. Og så det her, det er så dit interface herover til. Præcis. Yes, det var idéen. Det sammen. Hvornår kan vi aflevere det til kunden? Om et år. Om et år. Altså, come on. Det der kan vi altså ikke bruge til noget. Hvad siger I? Just do it. Lad os så se, hvordan vi kan komme videre. Der er løsningen. Det er perfekt. Det er, jeg kalder just do it. Tak. Ja, hej skat. Hej. Det var fantastisk spændende. Jeg havde jo, jamen altså, det var jo folk, der var engageret og gik op i det, de lavede. Vi lavede konvergensprodukter, og vi diskuterede strategier. Du ved, vi skal jo være omkostningseffektive. Og medarbejderne, de har jo stafetter, som fortæller dem, hvordan de skal gøre tingene. Men handler det ikke bare om, at I skal skabe konkurrencefordele? Præcis, det er jo lige præcis det, der går ud for. Det er altså, jamen det er jo rigtigt. Og hvad har du så lavet i dag? Jamen, jeg har fundet på et helt nyt koncept her, ikke? Det ser spændende ud, men jeg synes jo, har du brugt hele dagen på det der? Nej. Så noget kaffe i den. Hallo, det er Lars. Dagpalle.